I slutningen af sommerferien støbte vi terrassen mod nord. Og som altid har vi gjort det maksimalt besværligt for os selv. For udover at terrassen skal svæve, så skal der være varme i betonen, der skal indstøbes et gammelt skibskompas, og så vil jeg konstruere et backgammonspil i farvet beton. Backgammonspillet er endnu ikke færdigt, kompasset viser forkert, men alt i alt er det nu gået meget godt. Så er jeg gået i gang med at armere den nordlige del af terrassen. Og den er speciel, for den skal hænge ud i luften. Det sidste sådan et stykke, det skal bare svæve, så graver vi sandet væk bagefter. Så derfor armerer jeg den en lille smule kraftigere end det andet. Herude, hvor den skal hænge, der får den faktisk tre lag. Jeg har lagt et lag i bunden, så har jeg det her, der skal ovenpå, og så tager jeg alt, hvad jeg har af rester og kommer på her. Var der ikke noget med, at Jørgen sagde, at du skulle gøre det på en anden måde? Jo, jeg havde fået at vide, at den rigtige måde at gøre det på, som struktørerne ville gøre, de ville binde en bjælke derude, hvor den skal hænge, og så ville de binde en bjælke herinde, og så forbinde dem med nogle bøjler. Men så skal der altså laves rigtig meget. Jeg har ikke lige en bukker og sidder og bukker sådan nogle små firkanter i armeringsjern, eller i kampstål. Det magter jeg ikke, så jeg tænker, at det her, det er godt nok. Og så havde man også sammen med sur, en lille smule utålmodig. Ja, det er rigtigt nok. Jeg er også lidt utålmodig. Men helt ærligt, jeg er bange for, det andet var lidt overkill. Terrassen vender mod nord, så betondækket bliver ikke varmet specielt meget op af solen. Derfor har vi fundet på en anderledes løsning. Vi har lagt isolering under betonen og varmeslanger i betonen. Alt sammen byggematerialer, vi havde til overs. Slangerne bliver så koblet til nogle gamle sortmalede radiatorer, som vi vil lægge op på taget. Ved hjælp af en simpel og energieffektiv cirkulationspumpe, satser vi på at få næsten gratis gulvvarme i terrassen, de dage solen skinner. Vi støber ikke hele terrassen på én gang, men tager felterne lidt ad gangen. Så har vi nemlig et sted at stå, når vi pudser og glitter betonen. Det gamle engelske skibskompas har vist mod nord i mere end 100 år. Men al armeringsjernet i betonen påvirker magnetismen, så nu er nord blevet til øst. Jeg planlægger at lime kompasskiven fast, så den igen viser korrekt mod nord. Så er vi færdige med alle terrasserne. Hov, tænker du, der mangler et felt. Har vi overset det? Nej, det har vi ikke. Prøv at komme med. Grunden til, at vi ikke har lavet det er fordi, ja, det handler om backgammon. Og det handler om, at når man støber i beton, så kan man lave ting fuldstændig, som man vil have det. Og Helle, hun kom i tanker om, at når man sidder med fødderne, benene ud over kanten der, og nyder udsigten, så skal man også kunne spille backgammon. Så jeg er ved at lave et backgammon-spil. Nu skal jeg vise, hvordan jeg gør. Jeg skal jo lave alle de der små pile, der er i sådan et bræt. Det har jeg gjort ved at finde en vinkel her. Skærer den ene side af her, så har jeg lagt en vinkel der, som jeg så støder den op til, skærer. Så er der lige store vinkler i begge sider, og så det smarte er, så kan man bare vende den om. Så støder jeg pladen op til, skærer. Og så får jeg den perfekte trekant med den rigtige vinkel. Så for at kunne få den ud, for at få den ud af udsparingen, så bliver jeg nødt til lige at slibe den på kanterne her, så den er en lille smule skrå. Jeg gør det lidt mere end det her. Det var bare for at vise det. Prøv at komme med. Sådan her ser et backgammon-spil ud, og vi vil gerne have, at det bliver forsinket ligesom her, så der er et sted at have brikkerne. Og så vil vi gerne have, at de her vinkler, de har en anden farve end bare den lysbeton. Så derfor har jeg lavet denne her, det omvendte backgammon-spil, hvor jeg har sat de her kiler fast. Den bliver så, nu er den nok ikke helt tør, men i princippet bliver den vendt om. Det tør jeg ikke gøre nu her, fordi limen er ikke tør. Så bliver den presset ned i betonen. Så borer jeg nogle huller her, sådan at det vand, der lander i det her hul, det vil kunne glide ud. Fordi betonen eller terrassen, den kommer jo til at hænge frit det sidste stykke, så løber vandet direkte ned. Det bliver herresmart. Endnu en grund til at støbe i beton.
Lav dit eget backgammonspil. I må vente lidt med at se det færdige spil, men det bliver super godt. Dobbelt sekser.